det kan jeg godt lide, det er billigt. Det er ikke sikkert, at jeg sælger det. Men altså, kunst, det er på en måde noget, man kan lide, kan man godt sige. Og det, jamen, det er det. Og det. Eller det er min opfattelse i hvert fald. Så det. Jeg hedder Per Lundqvist, og jeg er 80 år. Og jeg har arbejdet som jurist det meste af livet. Jeg hedder Lisa Krøgermeier. Jeg er 47 år gammel, og jeg driver galleriet her og er billedkunstner. Jeg hedder Christina Louise Jørgensen. Jeg er 56 år. Jeg er kunsthistoriker og daglig leder på Kunsthal 44 Møn. Altså, jeg elsker kunst. Altså, jeg vil sige, kunst er egentlig definerer jo meget mit liv. Eller, det definerer mit liv. Hvis vi ser os omkring her, så kan man jo se, at det betyder noget for mig, at det er smukke møbler. Det betyder noget for mig, at tingene er unikke. Og det betyder noget for mig, at tingene kommer fra et sted, der har en historie. Det betyder meget for mig. Kunsten er en måde at kommunikere på. Vi bruger det til at åbne nye verdener imellem os. Altså kunstner arbejder jo tit med en idéverden og en materialeverden, som de udvikler over et helt øvre, over et helt liv. Og når jeg som publikum møder det, så giver det at møde værket mig muligheden for at komme ind i en verden og en begrebsverden og materialeverden, som at møde et andet menneske, kunne man sige. Altså at møde et andet univers, et nyt univers. Jeg synes ikke, naturen er kunst. Kunst, det er noget, som mennesker skaber. Og det naturen er selvfølgelig meget interessant på alle måder, men menneskene skaber kunst. Altså naturen i sig selv har ikke nogen udsigelse. Den er bare. Men i det øjeblik, at der kommer et menneske eller en kunstner, og i rammesætter det, og i tale sætter det, og lægger nogle idéer til det, så kan bladene selvfølgelig, altså kunsthistorien er fuld af malere, der har malet lyset i efterårsbladene, og lagt nogle intentioner ind i det. Men naturen i sig selv er jo bare, hvad den er. Altså. Men det er klart, at der er jo virkelig meget kunst, som bruger naturen som materiale til sit kunstværk, og som peger på, at vi lever vores liv, og vi bliver til dem, vi bliver igennem de materialer, som vi vælger at leve i. Altså, om vi vælger gips, eller vi vælger stampet jord, eller vi vælger beton eller stål. Det er alt sammen materialer, som definerer de mennesker, vi bliver til. Kunst, det er sådan noget, man ikke kan forstå. Men det er det. Hvem ved, hvad kunst er? Det er der ikke nogen, der ved. Ved du, hvad kunst er? Nej. Ved du, hvad kunst er? Nej. Er det noget, man kan lide? Så kan man kalde det kunst. Eller også kan man bare kalde det noget, man kan lide. Jo. Det er det, der er kunst for mig.
Altså det, der er interessant ved det, det er jo publikum, der kommer. Det er jo dig, det er jo mig, der kommer, og så siger det os noget, eller det siger os ikke noget. Altså, men det er jo det dialogiske rum, som kunsten skaber. Altså, nogle af de ting, som Anne har lavet, det har jo ikke været kunst. Det har været håndværk. Den synes jeg faktisk er vellykket. Og hvor meget betyder det maleri for dig? Ja, det siger noget om min kone. Sammen 40 år, så så er det jo ikke ligegyldigt. Det skal du lige stoppe.